den her, der kører på en pup monster, der lyder som et monster taget ud af en Dracula-roman. Og her, der kommer der så en temmelig vild ting. Fordi du har lagt den ekstra plade ind. Den er lettere modificeret, må man sige. Og jeg tror nok, at, at det her, det er en turbolader. Altså rapsolie der, det er en fantastisk motor at se på. Og så sidder der en Daihatsu-motor som udgangspunkt til at køre til. Der er stavefejl i min logo. Racing. Der er der en nødforsyning af væske hernede. Jeg tror, der er nogen deroppe nu. Og så en ordentlig køler her. Jeg mener, det her det må være karburator. Jeg skulle ikke regne det ud. Det der, det er i hvert fald en turbolader. Ja, den virkelig, virkelig rå motorcykel, og så er det bagdæk, der vil noget her. Ejeren eller en af dem, der er tilknyttet, tilbyder lige at starte den, så man kan høre lyden på den. Kan du ikke lige forklare de enkelte dele her foran jer, så undrer mig over, hvad de forskellige ting er? Jo, det kan jeg sagtens. Vi starter med en Daihatsu Cerrado, 3-cylinder diesel fra en personbil. Ja. Så kompressoren sidder fra en Nissan Skyline. Hvor er den henne? Den sidder her. Vi har trukket af krumtappen. Den kører 1-2, det vil sige, når motoren kører 4.000 omdrejninger, så kører kompressoren 8.000. Altså, er det den sorte enhed, ja, der er kompressoren hernede? Ja, så har vi kompressoren. Hvad så de der rør? Så har vi jo turboen her fra en folkevogns transporter. Okay. Det er den ene turbo. Den bliver forladet af en mindre turbo, som er fra en John Deere havetraktor. Og den forlader turbotryk ind i den lille turbo, eller den store turbo, og derfra går trykket ned i kompressoren. Kompressoren kører igennem intercooleren fra en Mazda RX-7. Og det hele bliver blæst ind i motoren. Men sig mig engang, kompressoren, er det ikke også en slags turbo, eller hvad? Jo, jo. Det gælder om at få så meget tryk på, så det er kun et spørgsmål om tid om, hvornår toptrykket letter. Okay. Der skal tryk på. Har du nogen idé om, hvor mange heste der er så? Nej, det skulle gerne ganges op. Altså, motoren yder 38 hest standard, så kan jeg komme op på 80 eller 100 hest, så er det fint. Okay. Hvor længe har den kørt i den her konfiguration så? Jamen, der bliver skruet hver weekend, så... Men det sjove er, at det hele kører på rapsolie, og det er jo først her, det bliver sjovt. Okay. Så det var sådan lidt startet som et væddemål, og nu er det så blevet lidt for alvor, ikke? Altså, det vil sige, at det er faktisk en diesel, altså... Det er en diesel, en dieselmotor, der er bygget om til at køre på rapsolie. Ja. Så rapsolie fra Eskov, det er det, den kører på. Hold da. Fantastisk. Tak skal du have. Altså, en rapsolie-diesel med en... En tretrins kompressor, hvor den ene kompressorenhed sidder her, og den anden kompressorenhed, sådan som jeg forstod det, sidder her, koblet på en et eller andet fra en havetraktor. Jeg ved ikke, om det var en kompressor fra en havetraktor. Og så, altså det helt fantastiske ved den, det er jo så, det er en dieselmotor. Det er jo en Daihatsu, der er ombygget, og en... En dieselmotor, der kører på rapsolie. Så det er ganske specielt og enestående.
Mosten er jo en lille lokal motorcykelklub, der er simpelthen er begyndt at holde internationale arrangementer, så det vil noget her de sidste mange år. En stor begivenhed, det er Mosten Racedays om efteråret, sådan et flerdags session, hvor der er bare vildt meget gang i den, og sindssygt mange mennesker. Og det her, det er så et specialarrangement, hvor det hedder engelske motorcykler.